til den her video. I dag skal vi sige noget slik. Ja. Og så skynder vi os ud ved den Og vi hvide laver tempel. Og vi tager den her telefon med. Og Ja, så og gemmer vi en anden telefon. Så vi går bare i gang. Så skal vi også til kameraet. Det var det her og et slag. Okay. Jeg tabte lige. Kom, nu går vi ud af templet. Vi gemmer den. Han gemmer den her. Ja, nu har vi. Au. Kom, nu går vi ud ved den hvide tempel og gemmer. Kom, vi skal gå ud for eller? Skal udenfor. Nej, det er bare ved den. Det er bare herude ved græsset. Jeg går her. Så kan vi selv se det. Den er ude på den. Ja, det er ude på den. Det er ude ved den hvide tempel. Kom nu. Det er ude ved den. Nej, kom. Min kan ikke filme mere. Nå, så kom vi. Ja. Og hende der, Lorte Aisha, hun gider ikke dele og gå ud med tempel. Hende der, ja, hun spiser bare hende Lorte Aisha. Aisha, Hun er sådan lidt dum. Hun gider ikke. Gå ud for så. Ja, og det er det her. Jeg har fået en kæmpe sjov. Kom. Ja, og så er der meget chokolade. I Legoland i morgen. Okay. Så vi filmer i en YouTube-kanal i morgen, fordi vi har fået på YouTube så mange likes, som vi har, som vi sagde. Det har jeg været hvide tempel med. Og vi skal prøve at klatre op. Egypten. Vi er i Egypten. Lad os også den video. Det ses.